Oh. Hi. Se der står nu en der. Eller vil du give den lidt? Ja. Men du kan godt give den det. Vi har jo meget. Ja.
Vil du have sådan en her, Balder? Det er næsten værd at løfte den her op. Jeg tror, det er værd med den her, Balder, fordi det er den næste, der løber. Der kan du faktisk sige godt i hånden, når han giver den. Det vil han gerne. Ja. Godt. Hvor er der æble, mormor? Det er der herinde. I den skal der have æbler. Hej. Hvad skal du være? Ja, hvad skal du være? Et stykke kartofler. Kan du lige give gæderne noget? Så spørger du, hvad skal der være? Jeg må høre, de banker helt herud. Åh, fjende. Altså, den er helt utrolig. Hvad? Du er kugle. Er du kære til grunden? Se, hvad det er landet ud over den. Jeg vil ind til Lasse, siger den. Lasse, se på den. Jeg kan mærke, hvordan hun lover, når Lasse stikker hånden ud. Hvad? Hun er så tovlig. Åh, ja. Hun prøver jo at fortælle Lasse, at hun vil hellere, altså han behøver ikke de geder, når hun er her. Nej. Og så vil hun sidde op på ham og blive hjælp med at holde vagt over gederne. Ja, det er også sikkert. Lasse, vi går! Ja. Jeg er jo glad for, at I så. Hej, lille kæld. Gælde dyr. Ja, vi skal lige have givet dyr det sidste. Der er ikke ret mange tilbage. Ja.
vi skal lige have Balder med os. Hallo. Er du færdig med at snakke med gæderne, Balder? Er færdig snart at snakke med dem? Jeg vil godt have noget. Det var sørme, der er heldig, vi lige kunne komme ind til jer. Nå, alt det mad, vi havde. Det var godt. Vi hygger jer ind alle sammen, så. Så lukker vi der. Ja, tak for det. Og kan I hygge jer? Så. Kan du hjem der lukke dig? Okay. Yeah. Skal vi gå over i parken og gøre det?